os alle sammen, og hjertelig velkommen til dette års græsker udskæringskonkurrence. Woo! Ja! Her på venstrefløjen, der har vi simpelthen Natasha. Ja. Og på højrefløjen, der har vi Niklas. Øj, det er Natashas lillebror. Og så har vi mig. Vi skal altså have skåret nogle græsker i dag. Og det her, det gjorde vi altså også sidste år. Og der var straffen, at man skulle have alt græsker fyldet ud over sig, hvis man tabte det. Så det gør vi simpelthen også i år, og I kan lige høre reglerne her. Reglerne er simple. Vi laver hver vores græsker. Derefter har vi et dommerpanel bestående af 4 YouTubere, som skal bedømme fra 1 til 10, hvor gode vores græsker er. Og straffen, som taberen skal have, det er at få alt græsker snasket ud over sig. Det er virkelig, virkelig ulækkert. Det er simpelthen reglerne, og vi skal egentlig bare have skåret det pæneste græsker. Har I nogen idéer om, hvad I vil skære? Ja. Ja. Jeg har lidt en idé. Skal du lade Harry Potter i sidste år? Ej, hvor er min hat? Jeg mangler min hat. Hvor er den henne? Jeg mangler min Halloween-hat lige 2 sekunder. Men inden vi lige går videre i videoen, så skal jeg altså lige fortælle jer, at i dag det er det sidste dag, hvor at hvis man subscriber, så donerer man automatisk 1 krone til Ukraines børn. Så hvis du gør det lige nu, så donerer du automatisk 1 krone til Ukraines børn, som flygter fra deres land. Jeg laver nemlig en kampagne her i oktober måned, hvor at for hver subscriber jeg får, der donerer altså 1 krone til Ukraine. Så hvis jeg får 5.000 subscribers, så donerer jeg 5.000 kroner. 8.000 subscribers, det er 8.000 kroner, og 10.000 subscribers, det er 15.000 kroner. Hvorfor er det det, David? Det er altså fordi, at hvis vi rammer over 10.000 subscribers, så donerer jeg selv for egen lomme 5.000 kroner ekstra. Men jeg kan godt sige så meget, at vi er ret langt fra det. Jeg tror, vi mangler 6.000 subscribers, så det ville være fuldstændig mærkeligt, hvis vi fik det i løbet af den her video. Ikke? Ja. Ej, skynd jer ned og subscribe i hvert fald. Det bliver jeg sætte sindssygt meget pris på. Det støtter i hvert fald en god sag. Og nu videre i videoen. Jeg har fundet min hat. Tada! Men inden vi lige starter, så giv dig lige en kæmpe like for studiet. Det altså koster 1000 kroner, så altså like lige, ikke? Men vi skal jo egentlig bare til at skære, ja. Og så har vi altså også et dommerpanel. Og skal vi lige finde ud af, hvem dommerpanelet det er? Dommerpanelet består af... Foxy! Shady! Emil Trier! Og Guldborg! Uha, sikke et dommerpanel, hva'? Nå, det bliver i hvert fald spændende. Hvor er Tusser? Tusser? Er de ikke nedenunder? Jo, Tusserne er nedenunder. A few moments later. Så har vi simpelthen fundet nogle Tusser, og nu kan vi gå rigtig i gang. Dum. Og jeg ved bare, at mit græsker der bliver lige så dårligt som sidste år. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, om I kan huske sidste år. Ja. Og så inden I også lige ser slutningen af den her video her, så har vi lige ned i kommentarfeltet at skrive, hvem I tror, der vinder. Og hvem I tror, der skal have græskersnask ud over sig. Jeg håber ikke, det bliver mig. Altid så besværligt at skal have græsker, og Nathan er altid mega god til det. Bum, så er min færdig. Så det er mit resultat. Min... Er du allerede færdig? Tak fordi I så med, fordi jeg har færdig. Okay, det gik stærkt. Man må ikke få skræk, når man står med knive. Hvorfor? Det er da farligt. Jeg må også gerne lige hoppe ned i kommentarfeltet og skrive, om I har lavet græsker i år egentlig. Det kunne faktisk være lidt fedt at vide. I må faktisk også gerne skrive, hvem I synes, der skulle have vundet sidste års video. Ja, hvis I har set den. Ui, tada! Sejt. Så nu skal det her lige af her. Ej, jeg har helt glemt, hvor svært det her det er. Sådan, så er mit load done. Så skal der det her ud. Jeg synes næsten ikke, der kommer noget ud her. Hvorfor er det også, at der skal være sådan noget her inde i? Altså, det er jo mega besværligt. Jeg spørger dig selv. Jeg spørger dig selv. Så er I klar til at se noget sejt? Wow. Skal vi klappe? Jeg tror, mine er klar. Ej, hvad er det for en, du har til at hænge her? Den skal være der. Hvorfor går den hen og dufter til hendes græs? Men jeg skal lige vaske hænder. Jo, I vasker bare fingre. Okay, og imens de er væk, så kan jeg sabotere dem. Skal vi prank Niklas lidt? Jeg tegner lige et meget grimt ansigt her. Så. Sådan. Vi har tegnet... Ej, jeg ved ikke, om I kan se det. Ej, man kan ikke se det, kan man? Niklas kan godt se det, men der er et meget, meget grimt ansigt på den her nu. Skal I alle sammen se, hvad jeg har tænkt mig at lave? Det her, det bliver mit græsker. Prøv lige at se, hvor sejt det er. Det er ret cool, er det ikke det? Det skal jeg simpelthen lave. Det kan du se, du ikke skal. Jeg glemte papir. Hvad? Prøv at se, Niklas han har allerede tegnet sin op. Hvad er det her? Den er godt nok nice. Ej, den er cool, Niklas. Den der, den tror jeg faktisk, Niklas vinder på. Tak, David. Det var sådan lidt. Ej, den bliver sygt besværlig at lave den her. Sådan der. Så skal jeg bare i gang med at skære. Kan man mærke, hvor koncentreret vi alle sammen er lige nu? Stilheden er vejen. Ja. Så. Du skærer virkelig egentlig irriterende. Hvorfor? Mig? Du ryster hele... Åh, prøv at se, hvad Nat laver. Ej, Nat er mega sej. Okay. Lad nu... Åh, okay. Du ryster det bord. Jeg skærer jo. I kan da bare sidde ved et andet bord. Ej, det var godt nok grimt. Ad, Nat. Nat, nu stopper du. Du har bare kopieret mig nu. Nej, nej. Det er bare metoden, der er god. Hvad er det for en metode? Ikke nogen metode. Sådan der. Bare helt lige. Ja, så skal du altid hakke tænder ned sådan her. Du skal lade være. Det var mig. Min idé, så kan du ikke prøve at sige det til Niklas. Ej, du kan bare ikke være sådan her. Og jeg synes altså, mit det blev bedre end sidste år. Der skal heller ikke meget til. Nå, deroppe. Er den ikke fed? Det var lidt cute. Ja, ikke?
Men er du cute? Jeg skulle lige sige, det er godt det der, Nat. Hvad? Jeg tror, jeg begynder at rydde lidt op. Jeg er i hvert fald færdig med mit græsker nu. Skal I lige se det? Skal I lige se det? Ta-da! Det er da ret sejt, er det ikke? Puha. Nå, jeg holder forrest bare, skal I have det godt? Nå, så gik der simpelthen en time ekstra, så det vil sige 2 timer nu er der gået med det her. Jeg blev færdig for en time siden, og de andre de har så brugt 2 timer. Undskyld mig, jeg har også spist og... Du har brugt 1,5 time i hvert fald. Det er fordi, du bare... Så Niklas han har brugt 2 timer. Det her det er i hvert fald resultaterne. Det her det er Nats, den er 100% pænest, men Nats har også ud sig rigtig mange år. Så er der min, den brækker sig. Det var Ronnies idé. Den er nemlig lidt grim, så den brækker sig lidt. Hvad mener du, har stjålet min idé? Ja, det snakker vi ikke om. Nej, du stjal min idé. Nej, det var min idé. Nå, det er det i hvert fald Niklas'. Vi skal i hvert fald have sendt det her til dommerne, og så må vi se, hvad de vurderer de her græsker til at have af point. Og det græsker med færrest point, den person, der har lavet det, skal have alt... Nu skal jeg lige prøve at finde det. Ej, der er meget. Alt det her græskersnask ud over sig. Det er en rigtig klam straf, så lad os lige få taget nogle gode billeder af dem. I kan lige se billederne lige her. Det var simpelthen billederne, og nu vil vi bare vente og se, hvad dommerne de svarer. Vi vender tilbage senere. 2000 years later. Okay, vi har nu fået svar fra alle 4 dommere, og de har simpelthen bestemt, hvem det er, der har vundet. Og jeg tænker, at vi lige læser svarene op nu her. Er I klar? Det første svar, det er altså fra Guldborg, og han har givet din Natasha en 10'er ud af 10'er. Ja. Så Nat, ifølge Guldborg, så er dit altså det bedste. Min, det har han givet en 4 ud af 10. Guldborg har givet min... 4? Ja, og Niklas, du har fået en 8, så Guldborg, han mener altså, min det er den grimmeste. Den næste, der har stemt, det er altså Foxy. Foxy, han har skrevet, at den første, det er altså din nat, det er altså en 10 ud af 10. Så du får 10 ud af 10 igen, så har vi min, det er 9 ud af 10'er. Okay, Foxy, han har været flink. Det er god stil, det her. Og Niklas, du er en 8 ud af 10'er. Ej, det er fint nok. Ja, det er fint nok. Så det vil sige, at du er på 20 ud af 20, jeg er på 13 ud af 20, og du er på 16 ud af 20. Så det er altså pointene lige nu. Så indtil videre, så fører Nat. Jeg taber faktisk lige nu, hvis det kun var dem, der var dommer. Men vi hopper videre til den næste dommer. Den næste dommer, det er Shadis. Og Shadis, han har altså givet din Nat 9 ud af 10. Mm. Han har givet min 8 ud af 10. Nej, sorry. Han har givet min 9 ud af 10. Han har givet dig 8 ud af 10. 4. 18. Altså 4. 22. Vi kan i hvert fald ikke regne, men Niklas har 24 point, jeg har 22 point, og du har 29 point. Det er stillingen, og nu mangler vi altså den sidste dommer. Den sidste dommer, det er Emil Trier. Er vi klar? Er vi klar? Nej! Nat, du har fået 10 igen, så du får 39 ud af 40 point. Det er sindssygt. Niklas, du har fået en 7'er, og jeg har fået en 7'er. Jeg har tabt. Men jeg er to point bag dig. Nu kender du. Du er vant til det. Tusind tak til mine dejlige YouTube-kollegaer for at stemme min som den dårligste. Se som lidt. Det skal også lige siges, at dommerne de vidste altså ikke, hvem der har lavet græskerne. Så de vidste ikke, at det var mig, de stemte på. Hvis de vidste, det var mig, ikke? Altså, så havde de ikke stemt på mig, vel? Det havde de nok ikke. Står I klar deromme? Ja, 100! Ja, Nat, du tager din først. Er du klar? Ja, det er sikkert mega koldt. Okay. Ej! Der er mere! Hva? Ej, man skvatter rundt i det her! Nej, det stinker så meget det her. Bare roligt, hvis man køber en Dulux trøje, så kommer der ikke græskersnask med. Det er bare fordi, jeg er en clown. Tusind tak fordi I så med. I hvert fald, jeg håber, I nyt den her video her. Hvis I gerne vil se flere græske videoer, smid videoen en like. Det kunne være super fedt. Og skynd jer ned og subscribe for guds skyld. Det kunne være mega, mega fedt. Vi ses i næste video. Hej, hej! Han fik lige en krammer.